Så uret starter. Uret er startet. Fik du startet det rigtigt, Flemming? Ja, præcis. Det var godt. Nu ved jeg, hvad jeg har med at gøre. Og det er lidt sådan lidt. Bare hende, der ikke havde nummer. Hun var nummer 20. Sådan at nogle gange, og det sker bare sådan, at kommer helt herind, og bare sådan se, det går smurt. Hvad er det grå her? Se. Det var 2 minutter. Det er den her. Jeg tror, det er bunden af tasken, du står med. Det kunne være, at hun havde sagt nummer 21, fordi nummer 20, synes jeg ikke, der var. Den er her lige så god. Hun skal 37. Nej. Jeg har lånt nummer 60. Okay. Og så har jeg 21, og du har nummer 60. Ja. Så bare skal 60 ud for det. Jeg har ikke engang styr på, hvornår jeg skal starte. Nå, det var synd. Der var nogen, der sagde til mig, at jeg skulle starte 30, så tænker jeg, det kan jeg ikke. Det kan simpelthen ikke passe. Jeg har nummer 20. 37. Og det er 3 minutter. Det var 3 minutter. Flødeboller. Hvad siger du? Du tager bare flødeboller med næste gang. Okay. Altså, så det vil sige, at jeg skulle være startet før, da I sagde, at tiden startede? Nej. Når tiden starter, så er den 0-0. Og når jeg så, nu råber jeg op hver minut, halve minut eller sådan noget. Og når jeg siger 7:30, så skal du ro. Okay. Hvad siger du? 35. Jo, det er 21. 4 minutter. Det var 4 minutter.
6 minutter. Det var 6 minutter. Kom nu, du skal holde dig til. Det er 36 ord. Ja, jeg ved det. Godt. Du er kun for det 6 ord på klub. 6.30. Det var 6.30. Hun havde da god tid til at nå til start. Nej, næsten 30. Jo, jo. 7 minutter. Det var 7 minutter. Det var 37. Hun startede lidt for tidligt. Nej, for det. Nej, jeg tror det ikke. Nej, jeg lader ikke mærke til. Så 8 minutter. 8 minutter. Otte 30. det var da fornemt. Minutter. Det var 9 minutter. Der er 2 mere, der ikke har nummer på. Ni 30.
Eller ligesom den her gang over. Så blev det 13.00. 13.00. Du får lov at fylde med min yngste i dag. Det var 13.30. Gå, René! Og John for den sags skyld. Hold nu kæft. Ja, det er gode. Jeg lå bare til det der, sådan at det han er startet, men han står 14.00. 14.00. Det var 15.30. Go!
Nu kommer Christian, der står der. Eller hvad? Jeg så Mads den der. Ja, det var også godt. Kom så, go! Hvornår skal vi starte? Jeg står her og hæpper med dig. Hvad blev 20 start, LB? 20 start! Du prøver lige at sænke det lidt, hva'? Du prøver at holde lidt. Ja, det er det, jeg kan. Er det ikke det, Peter? 18.00. Hvad til start til sidst? Den der A'eren vil jeg ikke vil være. Hvem den første? Der er en A'er. Der var en A. Vil jeg ikke vil være. Johan skal 22, og Emma eller de der lidt 20. Hvem af ham er. Så bliver det 19.00. være anderledes. Vi vil være anderledes. Vi insisterer på at være anderledes. Men altså, hvad fanden, det er jo ligesom hvis du kigger på det der maskinløb. Så blev det 20.00. Ja, de har næsten været, tror jeg, nogle gange også. Ja, det er virkelig en falliterklæring, ikke? Det er det. Jeg synes også, jeg forstår det meste, men... Jeg har forstået både Sinterlov og Smartlovene. Men det er jo ikke anderledes, når du så kommer til Nordjylland, og du skal snakke over
Henrik, hvad siger han? Kom her. Det der nordjyske der fatter hun heller ikke. Nej, det kan altså også være. 22.00. Ved du så, hvem er jeg med? Nej. Det kan være, I vandet. Ja, han prøver at hænge. Og man kan følge med det til det. Det får vi fat i. Så får vi sgu gæster her. Men jeg tror ikke, hun kan læse, fordi der står badning forbudt. Og det betyder, at du skal enten blive her, eller blive der. Jamen, manden er dernede. Han kommer med. Han står og kigger op. Jeg er lidt usikker på situationen. Han er lidt bange. Hvor bliver du nu af? Jeg synes, du er lidt for usikker. 47 skal vi starte. Det er ikke så stort et felt i dag. 47, og så hende der, vi ikke ved, hvornår hun starter. Nu kommer Anbrix også op. Det var lidt mærkeligt. Hun kan da ikke gå igennem, hvis hun sådan bare... Jeg har ikke Nej, der er ikke meget at komme efter. Der er ikke noget. Det er det. Jeg har godt lidt på. Skal vi ikke tage og sidde og lægge noget? Jeg er på vej. Det var ikke så længe. Og jeg har aldrig været oppe ved Nord, kajakklubben Nord, der er der jo også, ender, og de bider jo Vi har i fødderne. De ved, at folk sidder deroppe på mad. Ja. Nå, okay, kommer de så med og bider, hvis det er Altså, vi har en krave, det kom, jeg sad ude på terrassen i dag, og så det kan godt være, jeg sad sådan, måske jeg faldt halvvejs i søvn, men så sad jeg en kop kaffe, stod ved siden af mig. Og så kan man sådan fornemme et eller andet, der var et eller andet ved siden af mig, og så kigger jeg, så står der en kravekraft inde, og kigger på min kaffe og kigger op på mig. Du har lige fået din kaffe, den var farlig. Nej, du har du. Hvis først I begynder at drikke kaffe, så er det ikke godt. Nej, så er det desperat. De kalder dem skraldekur. Ja. Så når de er på legeplads, så løber børnene efter de der skraldekur. Og klar, det er galt. Jeg kan huske, at børnene, de var små, om de var i Knudborg klar. Så har de der æsler, og de kommer jo hen til siden af bilen. De kan klappe som æsler. Så de går langt med bilerne, og så er alle dem, der sidder og venter i køkken, der sidder nu, så er æslerne og sådan noget, ikke? Og det har æslerne fundet ud af, så de sidder jo en bane for de der æsler, der sidder der. Og så kom der sådan en æsel hen der ved mig også, og jeg knusede det og sådan noget, og så da jeg havde gjort det et stykke tid, så gad jeg sgu ikke knuse det mere. Så blev den sur på mig. Så bed den mig, fordi jeg ikke ville nusse den mere. Og så gav Henrik den lusse. Så fik den en lusse, mand. Småkasse! Så skal fandme ikke bide mig, mand. Nej. Nej, det må de heller ikke. De kan jo lige være lidt, altså. det er også en kar. Man bliver nødt til at opdrage heste. Og heste, de kan egentlig meget godt lide at blive til side, altså sat på plads. Jeg tror, det er lidt køre, hvor man faktisk kan bo. Det kan du klare over. Altså, overhatte, hvor du er ude i savannen. Ja. Og så kan du sidde derinde. For nogle dyr. Ja, det er rigtigt. Så har du rundt der. Det er da meget skægt. Jeg skulle til at sige, kan man sove tigerpuder? Og så kommer der en strandvoksen ind her. Jeg synes gerne have det svært. Henrik, han har prøvet at få mig Afsat. spist til en tiger, også nede i Knudborg. Vi var inde og køre ind hos tigerne, og så der står man ikke på stands. Men så, jeg tror, der er en tiger, det er ikke så stoppet. Slå på motoren, så kom den jo væk. Og jeg sad, og det kom helt hen.
Og vi har røde biler dengang, og røde biler, det var noget af det. Jeg har et billede af det, hvor så sagde jeg også til dig, nu tænder du motoren, og så kører vi. Ja. Det værste, det var sgu da, da den kom snigende hen sådan der i starten, ikke? Hvor man sådan tænkte, hvis den nu kaster sig over bilen, kan jeg forruden så holde til sådan 500 km/t. Det var jeg så lidt mere i tvivl om. Jeg har aldrig været så. Det var det der er startet, men hvor vi ikke ved, hvad tid vi starter. Jeg var ikke rigtig klar over det. Og William var tæt på at miste brøjen der. Det var lige ved at være farligt. Den går jo kommer over. Den kommer over. Jeg kan også huske, der var en eller anden gang, enten var det en uge, en jagtuge på vandet, eller i Hvad så, Ine? døgn i vandet, hvor mange Nej, men derfor kan jeg da godt hjælpe på. så ryger med Lars og Birke op til Nej, det har du ret i. Hvad
videre, Peter. Ja, så må vi lige efter. Altså nogle konsekvenser skal der. Ja, det kan nogen altså. Hvis vi ikke overser sådan noget, så... Vi er så... Christian Terror. for meget. Det er sjovt, de... Og så blev han nummer... Og i Spanien, der er det sådan, at vinderne af det løb, de 2 får deres navn indgraveret i sin stenbro, som er mål. Og man er løbet tør for plads i stenbro, og sætte vise ned i forårsrådet i byen. Totalt prestigefyldt, altså virkelig, virkelig godt. Og fordi jo han sidste år blev nummer 3, så er han i år, der er han inviteret dernede med alt betalt. Han har det trist i livet. Så. Der mangler der ikke noget. Nej, altså der er... anerkendelse. Når du når et vist niveau, så følger der også noget anerkendelse med. Han snakker også om, at han måske skal til Kina i år, fordi hans 5. plads til i Europamesterskaberne udløste en plads. De 10 bedste i verden, de blev inviteret til Kina med alt betalt. Det er måske det farlige bad på grund af nærheden af sejlbrænden. Den lille dreng der, han er lidt fuldstændig meget stor. Ja, så han er kommet op, hvor det er sjovere, ikke, kan man sige. Jo, måden ikke. Han har da brugt helt afgjort en kæmpe fejl. Ja. Nå, men de 10 bedste. Han har også sponsor på båden nu, han får gratis kajakker.
han har i år har han fået 2 liter. Og hvad så? Så har han jo haft det derovre, hvor vi også køber op i Herlev. Hvor han jo også haft som sponsor til tøj og tøj og træningstøj og sådan noget. Det er jo også meget godt, hvis så kan vi måske være lidt på noget. Ja, så får de jo, men han er jo også Instagram og sådan noget. Ja, hvis du har penge nok, så har det været billigere, tror jeg, at købe ind. Nyt tøj, det er jo også godt for dem. Altså, når man så tænker på det niveau. Jeg var slet ikke klar over, at det var så. Så han var kommet så højt op. Han er blevet god. Nå, jeg får jo et nyt af Saudi-Arabien. Det er lidt sjovt, fordi man kan sige, at Hellerup har nogle gode ord, ikke? Det er også det, jeg siger, hvis... Altså nu er der ikke så meget prestige, de unge går jo ikke op i klubmesterskaberne mere, men i gamle dage, hvor der var meget op i klubmesterskaberne, ikke? Og på nogle punkter er det lidt synd, fordi... Du må sige, hvis vi stadigvæk havde haft klubmesterskaberne og gik op i det, så kunne vi jo have haft en spændende Han har givet op. i Hellerup mellem Johan og Gustav og Christoffer Bock, ikke? Fordi Gustav Bock, han er jo på kortbanelandsholdet. Så han gør det jo også lige godt. Han er jo også en af de bedste, ikke? Så hvor Johan er ligesom er på maraton, så er Gustav Bock så på kortbanen. Og der er jo stadigvæk nogle af de andre også brydebanken og sådan noget. De gør jo også godt. Der stadigvæk gør Det kunne have været sjovt, hvis man kunne have samlet dem over sådan noget. Ja, det er lidt sjovt. Så er der jo noget, Det går jo ikke op i det, kan man sige. Så det er jo lidt synd. Det er lidt synd. Der kommer en. Så det er heller ikke sjovt, når jeg starter som Det var ham af, der prøvede at hænge på Johan. Men han startede det før. er han kommet ud, eller hvad? Men så har man prøvet det. Halløjsa, Ja, hvad er dit nummer? Det var bare af. Det er bare A, okay. ja. Du tog kun én omgang. Altså, jeg kan ikke flere dårlige pas i hovedet lige nu. Nå, nu vender det dernede. Nu skal vi snart i action her. Nå, tillykke med ham. Godt, at han forsøger, vil jeg sige. Det var nok lige optimist. Så hende der, vi ikke ved, hvad tid hun er startet. Det er fra i år. Eller tegne ind, og så må vi simpelthen fat i og sidde og høre, hvad tid hun startede. Og så må vi bare altså også sige til Christian, jeg ved ikke, hvad tid hun har ikke startet der. Så man jo lige afgøre, om han vil overhovedet en time. Så jeg skal nok starte. Ja, skal der. Jeg har sagt til nogen en gang, hvis de en dag kan de stå heroppe og se, hvad det er, at de bliver udsat for. Så er det jo med til historien, at i virkeligheden, så når man ligger og slås både til Danmark, så er det med til historien, at Danmark er verdensmæssigt. Så Danmark har jo verdensmæssigt. Han har været verdensmester 4 år, tror jeg. Og ham bruger han imod. Ham bruger han. Han er egentlig fra Silkeborg, men han har jo boet her i København og trænet sammen med Johan og Fie. De tre har jo trænet sammen. Det er Thor Nielsen, som jeg rodede mod sin tid. Det er ham, der er deres træner. Ja, for et år siden, der var de jo alle tre, der var handicap, både Philip og Mads og... De havde sat sig så mål, jo, at Mads han skulle simpelthen slå den rekord, jeg havde sat i sidst. Jeg havde jo sat en rekord hernede, som ingen nogensinde har slået siden. Og det ville Mads jo gerne slå, for han var jo verdensmester, han var så god, at det var at være muligt at slå min bedste tid. Men min bedste tid var lavet på en 4 hænder. Så det var jo ikke så lige at slå. Nej. Det var med Morten Skytte og Mark Riffling, og det var sådan 4 af de der unge gutter, som dengang rodede lidt bedre, uden at være elite, ikke? Det var klart. Nej, han slog aldrig. Han opgav til sidst. Jeg tror, han sagde, at det kan simpelthen ikke være rigtigt.
de troede ikke på det. De nægtede simpelthen at tro på, at jeg kunne have rodet den. Ja, men der var dokumentation, så det ved jeg ikke. Ja, der er jo... Sagde du så, at du hang på en 4? Ja, der er også. Nej, til at starte med sagde jeg nej. Nej, selvfølgelig, jeg lavede det hele tiden. Så skal man jo have en 4. Det var jo sjovt. Altså især når man kommer op over en Det er en lille verden. Det er en lille verden. ja, og så kunne man til at også filme og til Spanien. Altså, og det jo han har nu, det er jo, at nu er han jo begyndt at lære en masse at kende i miljøet, sådan noget. Så når du så kommer på den måde, så står dørene, de står jo åbne, når du kommer rundt og sådan noget. Ikke? Jeg kan huske et år til Gudenåen også, hvor fordi jeg havde snakket med Ejner flere gange og købt rummaskiner af Ejner og så videre, og så videre. Så efter Gudenåen, så var der et år, der ville de ikke finde mig. De kunne simpelthen ikke finde mig efter, hvor fanden jeg var blevet af. Jeg skulle jo være kommet i mål for længst, kunne de se på resultatlisten og sådan noget, men der var ikke nogen, der havde set mig. Det var fordi, jeg sad og snakkede med Ejner inde i hans autocamper. Han havde en autocamper deroppe, der sidder lige ved målstregen. Ja, så havde jeg siddet derinde. Du havde været der længe. Du har været for lang tid siden. Jamen, det er da længe siden. Jeg har været her længe. Hvad så? Man kan godt fornemme, at de kommer tættere og tættere, altså at de samles, ikke? Ja, det er nødt til at større ud herfra. Det kan godt være lidt synsbedrag, selvfølgelig er der lidt afstand med. Ikke nok for os. I princippet skulle det jo komme ind. Ikke endnu. Ikke endnu. Nej, senere på sæsonen bliver det værre, ikke? Det er rigtigt. Men det er meget godt, at de ikke gør det. Ja. På et minut. Ja. Og så stod jeg bare der. Men altså, nu har vi den første der. Det kan være cirka næsten. Ja, det var sådan et eller andet. Og så ind og spørge bag. Kom du før eller efter? Altså, man kunne ikke nå at falde sammen med. Vi har også op på 120 deltagere nogle gange til nogle af løbene. Ja, det var så ofte. Ja, vi har været over. Startende på. Og det var sådan, så kom de ind, og det var sådan noget, jeg trætte også lidt på det, og så kunne det måske være lidt slidt, og så kom de igen. De kom først, det var et af to. De kom først, ja, det var helt okay. Nå, skal jeg sætte mig ned og... Ja, du må se. Ja, det kan godt være, at jeg ikke kan komme op igen, men... Jeg kan vel altid komme ned. Er det dem, der er nummer 16? Ja, det er nummer 16. Yes. Er det Johan, der ligger yderst? Ja. Er det ikke det? Han har næsten indhentet hele lorten. Ja. Det er tæt på i dag. Han startede sidst. Ja, han får en tredjeplads. Jeg smider den, tror jeg. Skynder sig med. Nummer 57. Godt!
så Morten, du kan godt tage ham! 54 og 46. 149 og nummer 17. 44. 68. 15. Og så LP, godt LP! 105. 204, 176, nummer 70 og 113, 219, 131, 50 og 152. Så godt ud, Peter! 78, 178, 105, 181 og 26, nummer 76, 102. Du kom ikke rigtig rundt om bøjen, Torben. 223, 96, nummer 19, nummer 150, nummer 14, 27, 179, 205 og nummer 2. Vi så der ikke. Hvad tid startede du? Hvad tid startede du? Jeg startede altså 5. Ja, du skulle starte 7.30, sagde vi til dig. Okay. 24 og 172, nummer 38. 133. 217 og nummer 3. Kører det, Thomas? Godt. Kom så, Malene. Skulle jeg rode lidt hurtigere, så har du ikke fået så mange bølger. Nej. Nummer 11. Hvor mange har du, Annette? 44. Det er også. Og vi sagde 47, vi startede, ikke? Den har jeg jo ikke regnet med. Og hende har taget med. Okay. Men så var der en, der udgik. Så vi burde få 47. 91. Der kommer en der i hvert fald. Jeg har været med. Tror jeg ikke, der er. Nummer op, torsdag, fredag, lørdag, søndag, mandag. Så jeg har godt nok sagt, jeg har det ikke skide godt efter. Jeg havde det lidt sådan, at jeg tænkte, nej, det bliver sgu ikke i dag, så må vi se. Jeg håber lidt, jeg kan blive frisk til lørdag måske. Synes du, der er flere?
åbne igen. Han var bagud Hubert det meste af løbet. Man kom der i mål før Hubert. Det er jeg ikke sikker på. Nummer 60. Kommer der ikke nogen efter dig? Hvad præcis det fik jeg ikke. Jeg må... Altså, ja, jeg har trykket på et eller andet. Nå, så sidst hende her er ikke kommet med. Nej, okay. Så tager vi det. Men er den der ikke på vej hjem eller tilbage? Men der kommer en, den der ligger inderst der. Ja, jeg mangler faktisk en, tror jeg. Så må det være den Ja. der. Ja, jeg har den her på... Ja, jeg har den her. Jeg kan tage den her på. Ja, så jeg... Så ligger han derude. Jeg har den ikke 73. Der ligger banen foran. Det er bare bølgerne, der giver allermest. Ja, det kan du godt. Det er det også. Fordi du får måske 10% for ærende, hvis du kan holde den der bølge, ikke? Men det kræver så også, at du kan følge med. Skal jeg hjælpe dig op? Nej, nej. Jeg skal bare... Jeg skal bare... Det blev sådan lidt andet Michelin-mand her. Gangen efter pinsen. Lige efter pinsen, så kommer jeg ind. Den er 10. Ja. Det tror jeg også. Jo, Bedre, hvad du egentlig kan leve op til. vi skal til... Så kan du er i tydeligt, at Sverige du ikke og indhenter har for. lejet sommerhus til Starten på Valby. er for, hvad skal vi sige, Jo, det er godt. for svært at leve op til, så indhenter man helt fedt.